Går I med store boligdrømme, men har brug for råd, vejledning og ordentlige håndværkere til at føre dem ud i livet? Så tag fat i KN Byg og få en snak om, hvordan vi forvandler din bolig til lige præcis det, du går og drømmer om. Hos KN Byg arbejder vi efter stolte håndværkertraditioner, kombineret med den nyeste viden inden for byggefaget. Vi sætter en ære i at aflevere et ordentligt og velgennemført arbejde, som du bliver fuldt ud tilfreds med. Det er også årsagen til, at vi har vundet prisen som årets tømrer. Så uanset størrelsen på din boligdrømme, betaler det sig altid at kontakte KN Byg. Vi er tilknyttet byggaranti og anmelde håndværkerordningen. KN Byg opfylder dine boligdrømme hver gang.